Hvordan er en sjov størrelse? Fordi det er rigtig ofte noget, vi ikke definerer. Og så kan vi ende med at blive positiv, eller vi kan ende med at blive skuffet. Når vi beder en kunde om at lige skrive ind til os med problemstillingen, hvordan vil du have det, hvis der kommer et brev? Hvad vil det betyde for dig? Eller hvis der kommer en sms? Er det overhovedet noget, I tager imod? Jeg oplever hos alle kunder, at vi modtager forkerte ting retur fra kunderne, fordi vi ikke har beskrevet det ordentligt. Eller jeg har sågar set internt i virksomheder, at vil du ikke lige lave den rapport til mig? Jo, det vil jeg da gerne. Men hvad ligger der egentlig i en rapport? Er det 2 sider i Word? Er det en række grafer? Er det digitalt? Er det en lille model, man skal bygge? Det kan være 1000 ting. Vi er ikke gode nok til at definere, hvordan over for kunderne især. Og så opstår der de her fejl og misforståelser. Skal de betale via et indbetalingskort? Skal de sætte op på PBS? Eller kan de bare lave en engangsbetaling via MobilePay? Vi skal have hvordan med for at sikre, at resten også bliver forstået. Hvis vi fortæller, hvordan noget skal bygges, så indgår det typisk også, at det er et hus, og det skal have ikke antal værelser, hvis det er det eksempel, vi bruger. Så hvordan binder ligesom resten af fortællingen sammen, og sikrer os, at vi ender med et produkt, vi gerne vil have, eller i kundens tilfælde, at de ender med et produkt, vi gerne vil have. Noget, vi skal tænke over, det er, at de her hvorfor, hvad, hvordan, er lige så gode at stille som spørgsmål, som de er at bruge, når vi skal præsentere noget. Det er også forståelsesspørgsmål, så hvordan vil du gerne have det bygget? Hvordan kunne du godt tænke dig, at jeg gjorde det her? Hvordan vil du gerne have den ser ud, når vi er færdige? Fordi et hus er ikke bare et hus, en rapport er ikke bare en rapport, og en kundesamtale er ikke bare en kundesamtale. Så hvordan skal vi ende med slutresultatet? Det er ligesom det afgørende.